det, hvor virk nu for helvede. Det var bedre. Så kan jeg jo faktisk komme til at redigere vlog. Fedt. Juhu! Hurra! Det regner. Ja. Yeah. Ser du Pokémon? Ja. Yeah. De åbner 250. Hold da. Regner. Jeg kan ikke se det. Jo. Men det er ikke så halv meget. Nej. Men det er lidt. Ja. Og vi kan måske lige tage 20% af den trykkende varme der. Men tilbage efter. Ja, ja. Men så, så har det regnet. Ja. Okay. Ah. Nå, så er det tøjet. Ja. Det kan jeg gøre. Ej, hvor er det skønt. Det har virkelig været trykkende varme. Man skal, men det er sommer. Og det skal vi ikke klage over, fordi det er faktisk godt nok en gang imellem. Selvom det er sådan lidt, der er lidt pres, når man også sidder og gerne skal arbejde. Jeg kan ikke sådan have en blæser til at blæse mig lige ind i hovedet, fordi jeg har mikrofon til at sidde jo og skal tale i telefon. Og så folk, det skal ikke lyde som om, jeg sidder i sådan en kæmpe stormvær, når jeg snakker. Men jeg glæder mig godt nok til lige at have fri. Så det weekend, der skal jeg også arbejde. Så det er bare super, super skønt. Men jeg fik fikset min computer, og det var næsten det vigtigste. Fordi jeg kunne simpelthen ikke lige leve med, at, jeg ikke, at mit redigeringsprogram ikke virkede. Men det har jeg fået lavet nu. Så det er dejligt, så kan jeg redigere videoer og måske sende dem ud til dig. Så du kan se det. Ja. Hvid, hvad hedder det, kjole, ikke? Mm. Tryk, det bliver fint. Og jo. Så mørke brunt hår. Det tror jeg. Måske sådan lidt gyldent hår. Det var flot. Tak. Ja, det er meget hyggeligt. Og så bare hvid baggrund. Mm. Det gør jeg. Ja. Nu tordner det altså. Så nu er det snart. Lige om lidt, så siger det bare. Ej, hvad? Det er jo lækkert. Det her, det holder jeg ikke ud. Jeg skal ud og have noget luft. Luft. Det er altid den vildeste udfordring at gå ind i den butik og hente pakker, fordi det er bare en slikbutik. Nu skal jeg nyde aircondition. Jeg har en gave. Mig? Fordi det, du er flot, og fordi det er sommer. Seriøst? Ja. Hvad er det? Du må gætte. Du må gætte. Hvad er det? Ej, til mig? Ja, ja. En sommergave. Er det Pokémon? Det kan være. No. Det er ingen, der ved. Nå, no, det gør det. Ej, sødt. Hvad kan han? Det, hop ud af den der, tror jeg måske, eller sådan noget. Ja, jeg er faktisk ikke lige i tvivl. Ja, ja. Nu er det sødt. Nu er du sød. Så man kan pukke mig til. Jo. Hvad? Det kan den ikke. Det var lidt. Nå, den skal sidde på den der. Ja. Hvad skal man så? Ja, det må man altså lige. Hvad er det for noget? Den har også været åbnet, kan man se, at jeg har tæppet igen. Øj. Så det kan være nogen, der har
der har stjålet en komponent. Det giver mening. Jeg ved ikke lige hvad. Det er da den der nede, der skal... Ja, det er sådan. Den nede bunden skal kunne svippe op, ikke? Jo, sådan noget der. Måske. Please sig, at jeg ikke er den eneste, som bare lige skal have en hyggeaften. Og så ser tingene sådan her ud, når man skal til i sengen. Og så tænker man bare ved sig selv. Orker man? Men det gør man, fordi man ved, at hvis ikke man gør det nu, så er det nederen i morgen. Vi har set film i aften. Retfærdighedernes rytter. Det var en film. Det her det bliver så min uforbeholdende anmeldelse af den film. Jeg vil starte med at sige, at jeg har nok fået den her film hypet lidt op i mit hoved. Den kom med biograferne lige inden corona sådan rigtig gik amok. Så derfor har den også kørt af to omgange. Og begge omgange har jeg ikke rigtig fået taget mig sammen til at komme ind og se den. Og jeg havde måske også, ud fra hvad jeg havde hørt rundt omkring, og jeg har ikke hørt så meget, sådan fået det taget lidt op til, at det her det kunne være... Ja, det er svært at sige efterfølgeren, det er også lidt forkert. Men i hvert fald noget, der skulle være lige så godt som blinkende lygter. Og det vil jeg godt lige starte med at sige, det er den ikke. Altså, det er ikke en blinkende lygter 2. Men det, jeg synes, den har mange elementer, som er rigtig gode, og det er sådan en typisk for instruktøren film. Det er ikke kedeligt, det er sådan set fedt nok, men det er ikke sådan en, der er fyldt op med en masse, en masse catchphrases og alle sådan nogle ting der, som der er i blinkende lygter. Men jeg synes, den giver en relativ, den har mange lag, og du må selv bestemme, hvor mange lag du gider at gå ind i det. Du kan synes, det bare er sjov, og du kan tænke lidt over de ting, der bliver sagt, og så kan du også finde en masse metaforer i den. Og det synes jeg er fedt. Så jeg vil helt sikkert sige, at det er en film, der er værd. Altså prøv at det koster 50 kroner at leje den. Så altså, det er da bare med at gå ind på Blockbuster, og så få det sat i gang. Det vil jeg da helt sikkert anbefale. Men du må virkelig love mig, at du ikke regner med, at det er en blinkende lygter. Fordi det er det ikke. Det er ikke blinkende lygter. Men den er fedt filmet, og den har nogle gode skuespillere. Jeg synes lynhurtigt, man glemmer, at de rent faktisk er skuespillere. Altså, også selvom der er mange kendte med i castet, så de nailer dem sgu ret godt, synes jeg. Og nogle af dem er fjollede, men ikke for fjollede, og der er nogle karaktertræk, som du faktisk først opdager, når det er sådan, at du ser film. Nu har jeg set mange trailere og sådan nogle ting, og der var nogle ting, som jeg ikke lige helt havde spottet, blandt andet. Ej, det vil jeg faktisk ikke røbe, men der er nogle ting, du ikke spotter ved karaktertrækkene, som du spotter i filmen, og det synes jeg, det er genialt lavet. Så, hvad skal jeg give den? Jeg giver den... Den er god. Det er det, jeg giver den. Det med stjerner, det er så 2021. Eller 20, eller... Det med stjerner, det er så 2020. Så, jeg giver den vurderingen god. Tommel op herfra. Gå ind og se den, eller lej den. Gør noget. Jeg skal videre. Ej, okay, det eneste jeg fik ud af at filme sådan der, det var sgu da jeg opdag, hvor ulækkert der egentlig er op under vores, hvad hedder sådan nogle, køkkenlåger og udhæng her. Det er sgu ikke så. Det er sgu ikke så tit, jeg kommer herind, nemlig, skal jeg sige dig. Så det skal vi lige have ryddet op. Så blev det sgu da nogenlunde hæderligt igen. Og klokken er kun 20 minutter over 12.
Så til den lille opvaskers hymne, så vil jeg sige godnat. Og sov rigtig godt. Og tak fordi I kiggede med. Kan I have det godt. Vi ses på et andet tidspunkt. Hej hej.